Nå, i dag skal vi prøve at lave et lip flip på Maja. Det er jo ret populært efterhånden, og det er en lille, fin, sådan subtil behandling, hvor man lægger 2 små prik med Botox på overlæben. Og det der så sker, det er, at muskulaturen slapper af, så man får sådan en lille bitte flip eller sådan en vip på læben. Typisk når man agerer, og når du smiler, så bliver den ikke strammet så meget, men løsner sig. Den åbner sig lidt mere op, så man får lidt fyldigere overlæbe. Ja, det skal vi prøve at lave. Så det gør vi nu. Kan du prøve lige at sådan rynke med munden, hvor du sådan lige... Ja, lige præcis. Det kan du så ikke gøre om 14 dages tid. Så vi laver lige en lille... 2 prik her. Så. Og vi har selvfølgelig sprittet af inden. Når man laver en behandling med Botox hernede, så kan det faktisk også forlænge holdbarheden af filler, hvis man har filler i læberne, fordi du ikke har fordi du slapper af i musklen, så presser det ikke læben så meget ind. Så nogle gange så kan det godt få, ja, som sagt, filler til at holde lidt længere tid.